Goddag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Cashewpie UHC sæson nummer 6. Yeah! Woo! Yeah! Yeah! Det her det er vores 6. sæson af UHC, og det skal nok blive rigtig sjovt. Allerførst, så hvis folk ikke rigtig ved, hvad UHC er, så er det et game mode, og det er lavet af Mindcrack og Gude. Og det går sådan set ud på, at man kun kan regenerere liv ved hjælp af Golden Apples og Healing Potions. Og så har vi lavet vores egne små regler med, at Regeneration 2 og andre level 2 potions, de er bandet. Så det vil sige, at dem må man selvfølgelig ikke bruge. Så har vi ingen PvP de første 20 minutter. Det vil sige, at den første episode, der skal vi ikke begynde at slå på hinanden og slagte hinanden. Det må vi lige vente lidt med. Og borderen, den er 1200 gange 1200. Og den shrinker ikke. Og strip mining er tilladt, hvis det virkelig er. Hvis det virkelig er nødvendigt, selvfølgelig. Så har vi hold. Der har vi hold 1. Og det er Emil. Nej, ikke Emil. Det er Jude og Mikkel Trier. Ja, okay, og de er grønne. Så har vi hold 2, det er Spirit og Emil. De er blå. Så har vi Mathias og Kongsi. Ja, vi vinder. Cool. Så har vi Fred og Benjamin. De er røde. Og Judex og Topper. Og de er grå. Og ja, til allersidst og mindst, så har vi mig og Nico. Og vi er Magenta. Vi må måske også nævne, at vi står i en ny hop-ting. Det er lige, hvad vi gør. Vi står simpelthen i en ny UHC-boks, som er lavet af Jens og Fred. Og den ser rigtig sweet ud. I kan lige få lov til at gå lidt rundt og lige mærke og kigge ned. Og alle de kommer op og kigger. Åh nej, vi falder. Vi falder ned. Okay. Rigtig fancy. Men skal vi bare se og komme i gang, boys? Yes. Yo. Yo. Yeah. Held og lykke. Ja, held og lykke. Held og lykke. Yay. Ah. Cashewpie UHC er nu startet. Held og lykke. Sammen. Halløj. Halløj. Og velkommen til episode 1 af Cashewpie UHC. Nå, det er lidt træls det der. Okay. Vi gør sådan her. Okay. Okay. Det er lidt dårlig spawn. Der er nogle sugarcane. Ja, der er sugarcane. Jeg spørger ikke, om jeg spawn damage. Fall. Ja. Første ud. GG. Okay, vent lidt. Jeg har volume. Super. Vi skal finde noget oak. Jeg tror, vent lidt. Min, hvad har jeg? Hvad mangler jeg? Blocks skal jeg skrue op for. Der. Tror jeg. Skruer lidt op for ting. Players 100%. Den der behøver ikke. Okay. Det må kæft være fint. Kæft min computer går med ok, mand. Det er fint nok. Det er helt fint. Der er skrise herovre. Super. Så har vi også lidt mad. Har du meget træ? Nej, jeg har ikke hugget noget, men jeg kan godt gå i gang. Okay. Jamen jeg har også lidt. Dropper de her spruce træer egentlig æbler? Nej, det kunne oak, der gør det. Jamen, så skal vi lige finde noget oak. Vi må skynde os videre. Vi skal bare ud af den her, tror jeg. Ja. Øj, pas på, der er en lavasø heroppe. Den er ikke god at falde i. Er der nogen, der mister liv? Nej, der er ikke en eneste. Okay. Okay. Der er crashing table. Der er en eller anden mærkelig skov herovre. De store tykke træer. Er det roofed? Ja, forest? Dropper de ikke? Nej. Nå. Hvad der er også oak herovre, tror jeg. Skal bare fuck den? Ja, det ved jeg ikke. Det kan være, at vi finder andre dyr. Der er flere grise herovre, hvis der er. Der er nogle flere herovre. Havde du taget et crafting table med? Ja. Fordi så kan vi nemlig lige sætte det her op ved den her oak skov. Så hvis du går i gang med at skaffe noget træ, så snakker jeg nogle grise. Ja, så sæt lige crafting table. Yes. Right there. Super. Har vi en time? Nej, det er der vel automatisk i gamet, er der ikke? Ja, det burde super der være. Hvad skulle jeg lave? Jeg laver en pickaxe, så kan jeg lige få noget sten. Yes. Er der ikke flere?
Ja, der er nogle stykker, jeg kan høre nogle. Jeg kan i hvert fald høre nogle stykker, så der må der være lidt flere. Jeg har bomber på træer. Det er ikke sjovt. Det skal du passe på med. Ja. Det er farligt. Det er en farlig verden herude. Åh, oh, se, der døde lige en gris. Jeg har 8 stykker stik ting. Rock det er sgu da meget godt. Det er så okay. Er vi, så er vi good to go. Der er en cave her. Okay, jeg laver lige hurtigt en. Ej. Så kommer jeg til at lave. Nå, jeg har også en økse der, til dig nu. Stenøkse, det er super. Okay, jeg tror lige, jeg tager noget af det her oak træ. Der er en stor plane herude. Ja, jeg har set den. Der er også nogle blomster et sted. Skal vi bruge blomster til at nakke folk med? Ja. Står der egentlig nede i chatten, når man nakker en person, at man nakker med stone sword eller sådan noget? IDK. Jeg har ikke styr på det. Så skal vi rename vores vores tools, eller vores svær. Det kunne være sjovt. Der er får herover, hvis det er, jeg har brug for det. Jeg ved ikke helt til hvad, men vi har det nu. Kød. Ja. Yeah. Der er nogle sugar canes der. Jeg kan godt lige bruge i hvert fald en ko. Har du fundet køer? Nej, jeg kan godt bruge en ko, sagde jeg. Nå, jeg så sagde, at du havde fundet en ko. Nå, ikke helt. Nå, nå. Kun halvt. Øj, det er dig, der er hernede. Ja, det er dig. Og størrelsen, hvad var det? Det var 1200 gange 1200, ikke? Og det shrinkede ikke, eller hvad var det? Jeg havde ikke helt sådan... Jeg læste det, men jeg forstod det ikke. Jeg glemte sådan at huske det. Jeg læste det bare. Kan jeg huske? Eller det kan jeg så ikke. Jo, det kan jeg godt. Det er forvirrende. Der er ingen æbler her. Jamen, jeg har nogle sapling, så kan vi i hvert fald gå ned. Okay. Du går ned, så kan vi altid plante noget dernede. Jamen, skal vi så ikke have noget jord med? Jo, jeg vil gøre noget. Okay. Der er en cave herover, vi kan prøve at gå ned i. Ja, og vi har nok mad. Jeg har 14 porkchop og 7 mutton. Okay. Det tror jeg nok til at starte med. Ja. Skal vi se vores koordinater? Ja. Okay, og hvor var... Jeg kan virkelig ikke huske koordinaterne på midten. Der er skilsen, Ikke øj, bare løb ikke fra det. Jeg kan ingen har mistet liv. Imponerende. Kan du... der er noget kan her, du lave en furnace? Nej, det har jeg ikke nok til. Rip. Ja, men jeg kan bare lige hurtigt gå ned og hakke lidt. Du kan lige få en økse her. Tak. Skal bare passe på. Okay, jeg bliver nødt til at få mad. Eller får. Ja, det er også, så. Det er lige før, vi skulle tage det. Nå ja, får de dropper jo mad, så vi kunne godt slagte dem. Jamen, det er jeg i gang med, så. Okay. Okay, jeg har, jeg har en lille smule, jeg tror lige, jeg tager lidt mere sten. Så kan vi nemlig også lave svær eller sådan noget. Ja, det var meget smart. Ja. Det er i hvert fald en god ting lige at have nogle svær. Okay, 24 sten. Det er godt. Jeg begynder at miste lige om 2 food. Jeg begynder at miste om 3,5. Okay, furnace incoming. Yes, I'm coming up. Super. Der var en. Nå, der. Og fine. Der er noget træ ind i. Ah. Og jeg har også masser af træ. Så... Hvad går vi efter nu? Og der var virkelig ikke et eneste æble af det her. Og det er jo bare trist. Nej. Hvis jeg lige får noget mad, så går jeg lige og ser, om det er skeletonen. Stadig er der. Men behøver vi at tjekke det? Det er sådan lidt farligt måske. Ja, hvis jeg gør det på afstand. Jeg har op til fejl, så. Det kan vi godt. Bare zoom. Okay, kan jeg lige få en, inden jeg dør? Ja, her. Bag dig. Ja, oh, super. Jeg går ned og kigger. Ja, så tager jeg lige den næste også. Der er også noget okay hernede. Jeg kan lige hurtigt lave nogle svær til os. Ja, der er skiltan hernede. Det er oppe. Så jeg er løbet. Ja, god idé. Okay, jeg har 2 svær. Her, der er et. Tak. Der. What the fuck? Okay,
Skal vi prøve at få lidt flere af de der oaktræer her? Jeg mærker mig nogle her nede okay. Tæt på skeletterne, så... Hvor ser du det henne? Nå, det er derinde. Jeg kan godt se det. Vil du se skeletterne? Ja, jeg kan godt se det. Skal vi gå fra nakken, eller hvad? Nej, det synes jeg er dumt. Jeg tror ikke, det er det værd. Det er sikkert sådan en cape, der går 20 blocks ned, og så... Skal vi så ikke løbe lidt væk, måske? Den er væk. Vi skal også væk fra den her roof forest, den er farlig, hvis der lige pludselig spawner nogle monster hen. Ja. Høj, der er flere får her. Der er mange får her. Du må hellere lige løbe tilbage og hente vores... Ernest, jeg tager med. Og vores mad. Min pickaxe, så... Nå. Ja, så kan jeg lige gøre det. Der er i hvert fald får og grise herovre. Skal jeg lige hente det? Må du godt. Jeg henter det så. Sådan, der er ikke mere mad derinde nu, okay. Men der er furnacen. Ja, den snubber jeg lige. Den er måske ikke så vigtig, når vi kommer ned under jorden eller noget. Nej, det er lige meget. Ja, men den er god nok lige at have. Okay, jeg kan se skildtårnet. Det har set mig. Jeg er væk. Nej, bare løb. Den her vej. Den her vej, der er masser af mad. Hvor blev du af? Ja. Der, yes. Whoop, whoop. Tada! Madparadis! Der er en cave her. Hvor? Tilbage. Åh, er det en cave? Herovre. Er der. Nå, derovre. Tør vi det? Vi tager altså lige noget mad først. Jeg har 9 stykker på mig. Ja, men der er vildt meget her. Der er sådan 10 får herovre og så nogle grise. Der er i hvert fald mad for days. Ej, den stopper hernede, men der er noget gravel, hedder det. Okay. Og kul. Vi skal nok til at finde noget iron, egentlig. Ja, i det hele taget ned, fordi nu begynder det at blive nat. Ja. Bare spørger, om vi ikke bare skal grave os ned et sted. Hvor blev du af? Du der. Jeg er over ved de der får der. Men jeg er sådan lige ved at dø af mad. Eller, her kommer man sult. Woohoo. Lækkert. Jeg har også smidt lidt ind i ovnen, mens vi alligevel er her. Jeps. Jeg kan se worldborderen. Kan du det? Ja, jeg tror den er lige fremme der. Ja, den er lige fremme der. Hva? Lige mod øst. Ja. Er du sikker på at det er worldborder? Det er 100% worldborder. Jeg kan ikke se noget. Hvad har du din render distance på? 16. Det er fandme mærkeligt. Jeg kan ikke se noget. Nå. Men jeg kan heller ikke forstå, hvis der var worldborder, fordi vi er jo ikke særlig langt væk. Vi skal sådan 600 væk, og vi er på... Okay, vi er på 400, det kan faktisk godt passe. Nå, never mind, jeg tager min ord i mig igen. Kommer du hen og fønner? Ja, nu skal vi altså ned. Vi skal ned. Ja. Yep. Jeg kommer nu. Vi graver os bare ned, kan vi ikke? Oh. Vi skal ikke sådan grave straight down, tænker jeg. Det er lidt dumt måske. Det er også lige sådan hurtigt. Jeg vil gerne have en... Kan du ikke kaste noget sten til mig? Jeg vil gerne have en pickaxe. Ja. Tak. Down. Jeg tror, bare kan man slå teammates, eller hvad sagde de? Jeg vil ikke prøve. Nej, det tør jeg egentlig heller ikke. Det finder vi ud af på et tidspunkt, måske. Skal vi blokke til? Så blokker du af. Jo, jeg blokker af. Blok af, hvis vi kunne blokke af med noget dirt. Ja, det gør jeg også. Og så blokker det ned af, jeg går videre. Sådan der. Okay. Vi skal bare ned på lag 12, ikke? Jo, det tænker jeg. Jeg stiller lige en furnace herop, sådan så den lige kan stå brændt. Der er jern her. Er der jern? Ja. Super. Der er i hvert fald nok til en pickaxe. Ja. Vi skal helst have noget kul også. Ja. Det er en god idé. Der var 8 stykker. Okay. Jern. Du kan bare kaste dem til mig. Så kan jeg smide dem ind i ovnen. Super.
Yes. Nå. Jeg prøver at grave lidt ned til højre for måske at finde noget kul. Det gør den. Hvad lagde vi egentlig på? 52. Ja. Der er lidt vej ned endnu. Ja. Men vi får da masser af sten. Woohoo. Woo. Dem kan vi slå folk med. Der er kul her. Øj, har du fået en kul? Super. Ja. Jeg graver bare videre. Du bare kan... Du... Nå, ja, så skal jeg nok gøre det. Ej, jeg kommer op. Jeg skal alligevel have lavet en anden furnace til alt det her iron her. Der er meget kul. Ja. Åh. Oh. Det var ikke en furnace, jeg lavede. Boom. Okay, du smider bare kullet op i den til venstre. Ja. Der er virkelig, virkelig mørkt her. Det er ikke så godt. Oj, nej, jeg har også fundet mere kul. Nice. Der er i hvert fald over en halv stack her. Super. Så er vi godt forsynet. Ja. Og jeg tror også, der er ret meget kul her. Der var 41 stykker. Fik du 41 kul? Ja. GG. Ej, så meget har jeg slet ikke, jeg tror jeg. Indtil videre har jeg fået 18. Det ser ud til, at der snart ikke er mere. Og så alligevel måske. At jeg kiggede. Jeg kiggede også. Og alle dem som kiggede skrev LOL. Åh, der er ingen der skriver. Jo, der var en. Yay. Ja, det ser også fedt. Fakler. Forkert. Nå, nevermind. Så begynder folk. Super. Okay. Jeg har 26 kul. Boom. Sådan der. Okay. Back in business. Mhm. Ah. Okay. Skal vi prøver sådan lige at finde en mine på en eller anden måde. Det vil være en smart lille ting. Havde du egentlig flere fakler? Jeg har 28 på mig. Okay, kan du ikke droppe halvdelen af dem? Yay. Hvor er de henne? Åh, det ligger der nu. Okay. Så kan jeg også lige løse lidt op. Mine her, I kom. Det ender sikkert med, at vi bare graver hele vejen ned til lag 12, og så bare ikke finder nogen mine overhovedet. Ja. Okay. Hvad er det på nu? 38. Er du på 38? Jeg er på 33. Øj, mere kul. Har vi brug for det? En pickaxe. Øj, bare min pickaxe gik også i stykker. Pickaxe. Kan du ikke lave to? Jo. Eller vi kan måske lave noget af det der iron der. Eller så skal vi gemme på det. Vi kan næsten gemme det til vi har fundet noget der. Det skal vi nok. Du må hellere tage det der med der til højre. Jeg ja. Okay, tak. Der var to. Jeg har nok med nu. Ja, sammen her. Jeg har 21. Huha. Jeg tror ikke, at det her kul er nødvendigt, men jeg er ikke sikker. Vi kan vel altid bruge det til fakler eller noget andet. Ja. Mere iron. Vi har 8 i forvejen. Og kun 2. Nå, så har vi 10.
Det er da alligevel en slat. Der er sikkert allerede folk, der har fundet diamonds nu. Ja. Jeg ved ikke, hvad lag er jeg på. Jeg er på lag 24. Hvor er guldet? Jeg er på lag 19 nu. Okay. Så er vi næsten der. Jeg kan høre en zombie. Åh oh, nej. Jeg kan høre noget vand. Jeg kan høre lave. Okay, jeg prøver lige at køre surround sound. Ja, samme her. Men jeg er sgu ikke sikker, hvor jeg kan høre det fra. Jeg tror, det er enten fra højre eller bagved med mig. Ja, jeg har fundet en cave. Okay. Der kommer bare sådan to blocks ud. Det er en ravine. Prøv at tage et kig. Der er guld. Og en masse jern. Det skulle da godt. Og en masse vand. Right. Oh. Der er gået 20 minutter. Tak fordi I så med. Søs. Smid like. Smid like. Way.